Det jeg primært møder i forhold til min identitet som grønlandsk og halvdansk, er sådan en uforståenhed over, hvad Grønland er og hvem de er. Med den identitet jeg har og den baggrund jeg har, så kan jeg godt komme ud i sådan et dilemma med, at altså sådan, hvor hører jeg hjemme? Jeg hedder Mathias, jeg er 22, og jeg er begyndt på Aarhus Kunstakademi. Jeg kommer originalt fra Nuuk, der er født og opvokset. Jeg er startet på noget, der hedder et basisforløb på Aarhus Kunstakademi, og det er bygget på, at vi har 3 mødedage hver uge, hvor vi skal møde op og lave nogle ting sammen med den gruppe, vi bliver dannet der, ikke? Sådan nogle basisstudenter, studerende. Men ellers er man er meget fri på mit studie, og det handler også meget om fysisk arbejde. Altså du får lov til at lave, hvad du vil, og jeg har nøgler til stedet, så jeg kan være der 24/7 nærmest, ikke? Altså sådan, og hvis jeg har brug for at komme en søndag aften, og fordi jeg har lyst til at bygge på mine ting, eller male, eller sådan, så er der også råd til det, ikke? En rigtig god oplevelse. Vi er 5 studerende fra Grønland på Aarhus Kunstakademi, og vi prøver at finde sammen, og de har virkelig også været en støtte, fordi jeg har kunnet spørge ind til dem og sådan noget. De er en årgang over mig, og de er allerede inde på deres fagskole og deres værksted, og jeg siger, hvordan har din hverdag været og sådan noget, ikke? Og de har også et kendskab til det grønlandske hus her, ikke? Altså sådan, så fordi de har boet i Aarhus i et år mere end mig, har de også en social kreds, som jeg også kan slutte mig til en gang imellem og sådan noget, ikke? Altså det tror jeg også, det grønlandske hus her har gjort kollegiet, ikke? At det er mulighed for, at jeg kan mødes med andre, som måske er i samme situation, ikke? Det er jo ret anderledes end nu, end der, ikke? Altså sådan, der er så meget ungdom, og der er så meget mangfoldighed, og der er så mange muligheder for at gøre noget. Men i forhold til fordommen, ja. Det jeg primært møder i forhold til min identitet som grønlandsk og halvdansk, er sådan en uforståenhed over, hvad Grønland er og hvem de er, eller ja, hvem vi er i det hele taget. Det kan også være en person som mig, eller en person som ser anderledes ud, ikke? Altså sådan nogle andre træk. Ja. Det er primært det, jeg møder, den der uforståenhed med sådan, det vidste jeg ikke, eller sådan, jeg ved, hvordan en rigtig grønlander ser ud, eller sådan noget, eller sådan, jeg kender dem fra et eller andet sted, ikke? Men sådan følelsesmæssigt og sådan kulturelt set, så synes jeg ikke, jeg kan ikke rigtig se mig selv som dansk, fordi jeg har ikke den samme forståelse, som de andre har, som er fra Danmark. Med den identitet jeg har, og den baggrund jeg har, så kan jeg godt komme ud i sådan et dilemma med, at altså sådan, hvor hører jeg hjemme? Altså sådan, fordi jeg kan godt føle mig udenfor her i Danmark, her i den travle hverdag, der er her i Danmark, synes jeg. Jeg synes, det er en ting, jeg kan se mig selv i hvert fald. Så i grønlandske kredse kan jeg også godt føle mig lidt udenfor, altså, som jeg også kan føle mig i danske. Så det er sådan lidt et dilemma med, at sådan, okay, så man kan leve et helt liv uden at kende noget til Grønland her i Danmark, men man kan ikke leve et liv i Grønland uden at kende noget til Danmark. Altså, jeg synes helt klart, at det har været en forvirrende proces, men det har også været en lidt, en stressende proces måske, ikke? Fordi man er usikker på, om det er det rigtige sted, eller om man passer ind, eller sådan noget, ikke? Eller om det er det rigtige valg, man har søgt ind på, og sådan noget, ikke? Vi er jo 5 fra Grønland på Aarhus Kunstakademi. Vores største drøm er at udstille sammen, så det er jo også en mulighed her i det grønlandske hus og sådan noget, at vi kan lave nogle ting sammen der. Men så vi skal lige finde sammen og introducere os selv. Vi skal lige definere os selv først, 100% før vi. Men jeg synes, vi har en ret god definition på vej, altså hvad vi gerne vil.
Vi vil gerne vise os frem.